check this out. Modsæt arm. Begge armene ud. Rund ryggen her. Kom op. Samle ind forfra. Step den vej. Boom. Forlæng armene der. Ha. Boom. Kom op. Skulder. Halvbundet med. Sving ud to gange. Rund ryggen, og så den anden vej rundt. Skulder. Albuerne. Ha, sving. Hop. En og to. Man kan tage en arm med, hvis man har lyst. Woo. Cirkel, hop den rundt bare. Kom. Woo. Bøj benene. Hop den tempo. Ja. Vi samler ind og hopper ud, venner. Kom igen. Første interval. Tilbage. Kom. Hvis man har lyst, så tilbage. Løft benet. Løft op. Boom. Vend. Ha. Og modsat op. Det gør vi igen. Spænd i mellemgulvet. Ret op. En tur mere. Kom. Jeg ved, det kan være hårdt, men det bliver godt. Du kommer i form. Bliv her efter her. Armene op her. Fod ned. Måske lidt tilbage. Det bliver lidt Beyoncé lige om lidt måske. Kan du huske? Put a ring on it. Frem. Måske op. Danse et stykke. Hup, to. Peter. Drej. Jeg nåede det. Hop. Twist. Sving benene. Rør rundt i gryden. Modsat det samme. Kom. Her bare rundt. Klar til omkvæd. Vi skal feje. Tempo. Over her. Bam, arm. Rundt. Bare rundt, den bare rundt. Den her vej. Ha. Kom ud her. Gør klar til din push-up, hvordan du helst vil lave dem. Klar, venner, som hvordan I har lyst. Ned. Op. Man kan også gøre dem langsommere, hvis man har lyst. Ned. To eller på knæene. Man vælger selv. Ja. Man kan også vælge at gøre det op ad væggen, som I kan se Maria gør. Sæt niveauet, ligesom jeres elever har det. Bliv ved, venner. Det er godt. Hold hovedet højt, for så ikke at flytte nakken. Ja, altså lige. To mere. Godt. Kom tilbage. Og kom op her, stræk benene her, gå tilbage. Ryst lidt her, tror jeg. Omkvæd to, go. Rundt her. Fod ned. Løft top her. Skippy. Ha. Modsat side, kom. Fod ned. Modsat. Skippy. Kom ind her, venner. Løft lige her. Tempo, tror jeg. Lad os tage en anden dansefilm. Flashdance med vand. Er det godt, venner?
Okay, vi hopper ud her. Hop ud sammen, så kommer det i tempo. 2. Hop ud langsomt. Og igen, kom. Gør det igen. Hop. Det er godt. Sidste gang. Løb her. Klar til at omkæde. Palpebræ. Sving benet. Hop ud. Tempo. Ind og sving. Så er jeg sej tilbage. Løb højt. Knæløft ned. Tempo. Modstand. Sving benet. Ha. Hop ud. Ha. Løb. Løb. Vi er næsten venner. Bliv ved. Og lad os tage en anden film. Flash, det er ikke Flash Dance. Footloose. Der var noget mere på Footloose, tror jeg. Der var et knip, så var der ikke det. Åh ja, det er det. Ja, lækker stil. Gå på stedet. Na, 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 na. Måske lige lidt her. Åh, gå på stedet. Lav lige en lille kugle der. Godt arbejde, venner. Gå den vej 4 skridt. Du kan lave din egen Whitney Houston eller Aretha. Bliv på stedet her. Godt, venner. Det er en lille, tror jeg. Knæk 4. Gå. Godt, venner. Bliv her. 2 mere. Snap. Reach out. Træk vejret, ikke venner? Træk vejret op her, kom. Husk ud og rulle ned. Stop. Skulderen rundt. Op igen. Og ned. Op. Og igen. Hold op. Godt arbejde. Ja. Skide godt.